Hej, det er Louise og... Ja, jeg hedder Torben, ja. Og vi er begge to undervisere på grundforløb 2 i lokalafdelingen i Hobro. Ja. Og det vi lavede, da vi arbejdede med fællesskabsmodellen, det var, at vi lavede sådan en kombineret brætspilscafé og udendørsspil. Så vores elever på tværs af klasserne skulle have sådan en eftermiddag, hvor de selv måtte vælge, hvad de ville lave. De kunne spille brætspil, eller de kunne gå ud og for eksempel lave stigegolf. Ja. Ja, og alt det her, det kom i værk via samarbejde med vores ledelse, som det fremgår af fællesskabsmodellen. Vi fik bevilget økonomi, og med de penge i hånden, så tog vi på besøg i nogle af alle de lokale genbrugsforretninger, og det er der, vi har anskaffet alt, hvad de næsten havde at spille. Og det er så det, vi nu bruger til at arbejde med fællesskaberne her i Hobro. Fællesskab, det er jo fokus i den her model. På vores hold i Hobro, der lagde vi mærke til, at i pauserne, der var der ofte nogle elever, som sad alene. Og når man sidder alene som elev på sådan et hold, så er den nemme løsning, den er rigtig tit at gribe til en af sine tekniske devices, sidde med sin mobiltelefon og bruge pausen på det. Det bliver man ikke nødvendigvis en del af fællesskabet på skolen ved at gøre, så derfor valgte vi at ville gøre noget andet for at styrke fællesskabet, både på det enkelte hold og mellem de to hold. Ja. Og ved at arbejde med fællesskabsmodellen, så blev vi i vores søgen på at skabe det her fællesskab opmærksom på, at der er jo mange komponenter. Hvordan involverer vi eleverne? Hvad er succeskriterierne? Hvilke muligheder og tiltag er der? En masse overvejelser har vi gjort os, og hvordan får vi ledelsen sat i spil? Så det gav os sådan en god model til at komme hele vejen rundt om det her med at arbejde med fællesskab på et hold. Jamen, der hvor vi er i dag med fællesskabsmodellen, det er, at vi stadigvæk arbejder med at skabe de her fællesskaber. Vi har alle, der er nødvendige til det. Men eleverne har stadigvæk brug for vores hjælp for at sætte gang i fællesskabet. Det har de, men vi har også nogle elever, som har en mening om, en holdning til det her med fællesskaber. Og lad os lige høre, hvad det er, de har fortalt. Jeg synes, det har haft rigtig stor betydning. Fordi jeg synes også, at vi har haft et sindssygt godt fællesskab i Hobro. Og det har gjort sådan, at man har været glad for at komme i skole hver dag. Jeg synes, det har haft stor betydning for mig. Det har det også. Ja. Altså det, at man føler sig tilpas ved at komme der. Og man har det godt på kryds og tværs. Ja. Det synes jeg, det har været godt. Det betyder det, at alle får mulighed for at kan bidrage med noget. Det kan man selvfølgelig også under selve undervisningen, men da vi jo er meget forskellige, og nogle er indadvendt, og nogle er udadvendt, jamen, når man så laver noget i frirum, jamen, så dem, der er indadvendt, de får nemmere ved at give af sig selv, og ligesom øve sig i at gøre det. Og når det kan lade sig gøre på den måde, jamen, så tænker jeg også, at man lærer, at det også kan lade sig gøre i selve undervisningen. Det har stor betydning. Ja. Fordi så er du lidt mere på slap line. Ja. Altså du er ikke så formel, og det er ikke boglig, og det er ikke, vi skal ikke forholde os til noget som helst. Ja. Altså det er jo ikke alle sammen, det er lige sjovt for at komme i skole. Og det er jo heller ikke for sjov at gå alt det igennem. Det er jo noget nyt for mange af os. Så det der med, at du kan slappe af og grine med hinanden lige en halv til en hel time, det synes jeg, det har været godt. Men også den konkurrence der. Når der er, som man spiller. Det synes jeg også, det har været rigtig godt.